jeg har været på et trip i lang tid med min musik. Klubmusik lige nu i København, det er kogmusik eller læbemusik eller ølmusik. Ecstasy musik kører 127 beats per minute. Det svarer til cirka LSD musik, er det ikke sådan noget techno klassisk musik eller sådan noget? Jeg skal have lavet noget lyd på de her. Altså, det kunne også være sådan noget minimal techno, sådan noget fra Finland, sådan noget krystalmusik. Alkoholmusik, det er sådan noget, jeg laver, synes jeg. Sukkermusik, det er upbeat musik. Det er, og det er, i en eller anden forstand minder det om alkohol. Musik, det er sådan noget disco-techno. Der er et groove, det er relativt simpelt, og så sker der ikke så meget mere. Det minder lidt om e-musik, bortset fra at det ikke har kærlighed. Ja, det er lidt mere punchy, kægt, og så lidt sådan tryghedsøgende. Vegetarmusik, det er klaverlyde og xylofoner, så man kommer til, jeg kommer til at sidde og lave sådan nogle meget snørklede electronica beats, som det bliver spillet af marimbær. Ja, sexmusik, det er jo mange tempo. Det afhænger, hvor man er på vej til ekstasen, eller om man kører multiorgasmer, eller hvad det er. Altså det handler om en kropslighed i musikken. Noget, som giver en dunker i ens lyst at bevæge rysten der røv og kast armen i vejret. Og, ja, og råbe og brøle sådan ekstatisk. Jeg ville da ikke have lyst til at høre noget af det musik, vi laver, mens jeg har sex. Thank you.